Der plejer at være ret meget besvær med det. Som jeg ser det, så er vi i indelukket. Der lugter lort, der lugter klamme bananskralder. Jeg synes, de har rigtig dårlig hygiejne. Det er slimet, det er sammenpressede rester, og det er klamt. Min oplevelse med det er sådan, at det er ligesom sådan at tykke i en stor svineklump. Så det er ikke så rart. Det var lækkert, det er sprængfyldt med gelatine, og det smager lidt af røv. Så det er min mening om det. Nej. De er i hvert fald ikke de skarpeste knive i skuffen, og det er jo altid rart at se, hvad ens skattepenge de går til. Jamen, de har jo altid arbejdet meget hårdt for det, de vil have skabt, men jeg er ikke helt enig med de metoder, de bruger. Ja, jeg har gennem et længere tid egentlig haft det sådan rigtig dårligt. Det er ligesom om, at alle de forsvinder sådan for mig. Vender ryggen til, når jeg kommer ind i lokalet og hilser på nogen, hilser lidt tilbage igen. Så jeg har det sådan set ikke særlig godt lige i øjeblikket. Rigtige svin. Min yndlingsfugl er mågen, især blandt hættemågen, vi har her, med sin fine næb og sin flotte vingespand. Og det man altid kan gøre, det er, at man kan se, at man ser hættemågen derude, så er det og det er simpelthen sådan en dejlig fugl med sådan et majestætisk skrig. Og det er simpelthen så dejligt, en fantastisk fugl. Du, gråsbog, musvit, falk, ørn, pingvin, en albatros, en albatros. Jeg kigger på fugle, hvorfor ikke?